Velkommen tilbage i Workshop. I dag skal jeg vise jer, hvordan vi skifter grip tape på et løbehjul. Jeg har nemlig fået det her løbehjul sæt ind af en kunde, der gerne vil have skiftet grip tape på løbehjulet. Kunden vil gerne have sort grip tape på løbehjulet, og til at putte det på, så skal vi bruge en lineal, en metalstang, en skarp hobbykniv, noget sprit, og så en klud. Og så i nogle tilfælde med nogle løbehjul, så skal man altså også bruge sådan nogle her skruer her, men det skal vi ikke på det her. Og så skal vi også bruge en varmluftspistol og noget pap til at skære på. For ligesom at kunne rive griptapen af, så skal vi derfor bruge enten en hårdtør eller en varmepistol, som vi bruger her. Og så handler det egentlig bare om at varme hele griptapen op, så man kan tage det af. Når nu vi har taget griptapen af, så er det næste, at vi tager en klud og noget sprit, og så lige tør af på det, inden vi sætter den nye griptape på. Så er det tid til at lægge griptapen på løbehjulet. Vi starter med lige at sætte den her. Målelængden på, hvor lang griptapet skal være. Og dernæst så sætter jeg et lille hak lige herover. Og nu skal vi så skære griptapen af i den rigtige længde. Så nu er det tid til at lægge griptapen på. Det vi gør, det er, at vi lige sikrer os, at det hele passer sammen. Sådan så at det passer herover og hertil, og det hele er skåret rigtigt til. Og husk den her bagsidefolie her, den skal vi altså gemme til senere. Og for det så passer, og det her ligesom går op, de her to sider her, så skal vi derfor lige skære op. For at griptapen ligesom skal passe, så handler det egentlig bare om at presse godt ned her, så vi ligesom kan skære det til, og så det passer ned her. Næste step er, at vi tager metalstangen her, og så lige tager den rundt om kanterne, så det bliver nemmere at skære rundt om. Når vi så har ordnet kanterne med metalstangen, så skal vi til at skære selve griptapen med hobbykniven. Som sidste step, så tager vi lige noget af den overskydende griptape og lige ordner kanterne her til sidst. Nu er det hele ordnet. Jeg har fået skiftet griptapen, så lad os tage ned til en kunde, og skal han afprøve det. Så løber vi ud af så jeg håber, du vil være for det.